Hej, jeg hedder Tom Fransen. Jeg er ejer af Køsters Motorboghandel. Jeg har været ejer af boghandlen i cirka 6 år. Boghandlen er startet helt tilbage i 1860, og i 1962 blev delen omkring motorlitteratur startet. På nuværende tidspunkt ejer vi en af verdens største samlinger. Vi er oppe på omkring 130.000-150.000 bøger og tidsskrifter, og det gælder inden for alle former for motorlitteratur. Motorcykler, biler, både, traktorer, alt hvad der har en motor. Vores samling består af unikke bøger, og vi har altid haft den politik, at vi sælger ikke sidste eksemplar, så kan kunden få lov til at købe et genoptryk af bogen i stedet for. Helt specifikt har vi fået en aftale med Haynes om, at alle udgåede Haynes-bøger er vi faktisk de eneste på verdensplan, der må printe. Køsters Motorboghandel består af to dele. Den ene del, som vi står i her, er en boghandel på helt normal vis med indkøb af bøger og salg af helt almindelige udgivelser. Den anden del, som vi går ind i nu, er den helt unikke samling, hvor der ligger bøger tilbage fra før 1900 og så helt op til nu. Jeg sidder her ved et lille udvalg af vores meget specielle bøger. Det kunne være en 1939 SS, som bliver til Jaguar. Det kan være en Mercedes 300 SL Moe vingedør. Det kunne være en Haynes fra 1918. De laver bøger i dag, men lavede biler tidligere. Det kan være en Cadillac fra 1932. Det er en ekstremt sjælden bog, som er lavet i meget få eksemplarer til en 16-cylindret Cadillac. Vi har her en Duesenberg. Godt nok en reproduktion fra 1951, men meget speciel. Vi har en lille bitte bog her, som dækker Peleren & More fra 1915. Vi har en Vespa Scooter 53. Vi har en Bentley i en meget fin version og blukkelig instruktionsbog. I denne sektion har vi scootermanualer, instruktionsbøger, reservedelskataloger. Her har vi knallertmateriale på gamle knallerter og nye scooter. I denne sektion er det stationære motorer. Denne sektion er både motorer, og i de her 7 reoler er det udelukkende traktorer. I denne afdeling har vi motorcykellitteratur, værkstedsmanualer, reservedelskataloger og instruktionsbøger. Der er 17 reoler. Nu er vi kommet til den amerikanske samling. Hele det område her er fyldt med bøger om amerikanske biler. Helt tilbage fra 1880 og op til nu. I dette afsnit har vi litteraturen om firehjulstrækker, der er 3 reoler fyldt. Nu er vi kommet til afdelingen for ikke-amerikanske biler med teknisk litteratur, som dækker 5 lange rækker af reoler. Vi er nu i lastbilsektionen. Her er 3 reolsektioner fyldt med instruktionsbøger, reservedelskataloger og værkstedsmanualer. Jeg sætter min virksomhed til salg af helbredsmæssige årsager. Jeg har fået noget gigt, som gør, at jeg ikke kan klare de daglige opgaver. Jeg håber rigtig meget, at der kommer en køber, som vil tage sig af den fantastiske samling. Og jeg står gerne til rådighed i forhold til nedpakning, startup eller hvad det nu skal være i forhold til den nye køber. Hele virksomheden er sat til salg som et lot på kampenauktioner.dk. Gå ind på katalog nummer 1400. Der er mulighed for at byde allerede nu.